Hej, allesammen, grisager, og velkommen tilbage til en VoldPand-tutorial. Og i dag skal vi vise jer, hvordan I kan lave Sea Arches i world Painter. Hvis I ikke lige helt ved, hvad Sea Arches er, så jeg kan jeg lige hurtigt vise jer det ind i Minecraft, for jeg har nemlig lavet en. Jeg har lavet en heroppe, som I kan se her. Og den kan jeg lige vise jer ind i Minecraft. Sådan en her. Ser. Det er sådan her. Og de ser altså virkelig, virkelig fede ud, hvis man altså kan lave rigtig godt. Der er, der er selvfølgelig øh, nogen, som. Der ikke rigtig ser så godt ud, men øh, i, i den her video, der vil jeg vise jer, at vi nu kan lave nogle rigtig fede C-Arches. Og øh, den her metode, jeg bruger, den kan du faktisk bruge på ja, alt. Altså ikke alt, men altså brug dem på alle mulige former, alle mulige højder, alle mulige bredder så osv. Så alle mulige størrelser, det er det Så øh, jeg tænker bare, at jeg laver en mere. Og jeg tænker lige, at jeg finder et rigtig godt sted. Jeg tænker, at jeg laver en herovre, fordi den er meget det her meget tæt på vandet. Altså en ting, jeg også gerne lige vil sige, det er, at Sea Arches normalt, det er et sted, hvor der er meget øh, stejlt ned til havet. Altså for eksempel her. Her hvor det her græs er, der vil det ikke være særlig naturligt, at der vil være en Sea Arch. Eller en, jeg ved ikke helt, hvad, hvad det hedder på dansk. Øh, men øh, det mest her, hvor der kommer til at være stejlt. Det vil sige, at øh, jeg kan lige flytte derover, hvor jeg har tænkt mig at lave den. Øh, det er herovre på den anden side. Her jeg tror jeg det var. Ja, det var her der. det her er det meget stejlt. Og her vil der være rigtig godt øh, plads til, at øh, der kan være en sea arch. Så. Lad os gå ind i World Painter. Og så lad os gå op. Og øh, ja. Så det første vi gør, det er at vi tager Reason Lower. Og så tager vi den aller øh, søh, mindst kraftigste øh, runde brush. brush. Og vi gør radiusen cirka 8. Cirka du kan også have 7 eller Det er lidt, men bare ikke så, ikke så lidt stort. Men du gerne vil lave en meget stor en. Men sådan noget som c Arches, de er ikke så vildt store. Og øh, uh, Intensity de har du cirka på 72. Jeg har prøvet med 106, så er det vildt godt ud. Derfor så vil jeg helt lige have, at man tager den lidt ned. Så 72, det er helt fint. Og uh, c skal heller ikke være så langt ude. Så hvis jeg bare holder den her nede, og så kører ud her. Sådan her. At du kan se, på den her heroppe, den er ikke så lidt langt ude. Og så kan vi lige sådan der. Lad os lige tage og se. Tag et kig. Så skal vi lige se. Nu skal jeg lige zoome længere ind. Sådan her. Så den her, det er faktisk rimelig godt. Ja. så kan vi lige lukke den ned. Og hvis vi kan se her på den her, ikke? Eller vi kan lige tage den her. Hvis vi nu holder musen over den her, så kan vi se, at den er oppe på 72. Og ja, det er faktisk helt fint her. Vi kan måske gøre lige lave den lidt højere. Sådan der, det er vist fint. Ja, det vi så gør nu, det er at vi allerførst, så ved vi i hvert fald, hvor øh, vandlevel er hen. Altså, det her det er bare default, det er 62. Uh, men jeg vil, jeg vil gerne have, at den går sådan lidt under vandlevel, altså hvor buen begynder sådan lidt under vandlevel. Uh, og så øh, skal vi så også have den til at øh, gå op her. Uh, vi kan lige se her, at øh, den går op til 74, 73. Vi har den fra øh, 60 til 70, så vi går lige ind og laver et tunnel layer mere. Vi har et her, øhm, ja, nu kan jeg godt øh, bare, øh, altså et, ja, jeg tror bare at jeg laver et mere, for at vise jer hvad man gør. Så jeg klikker på her, add a custom cave og tunnel layer, kommer det her vindue op. Øh, vi går herned i floor, vi 60, for det er det vi gerne vil have, det er hvor det starter. Og det højeste punkt det er så 70, sådan. Så skal vi så til at have walls, og øh, det er sådan lidt. Øh, det er sådan lidt øh, Ja, det her 4 4 Altså nu kan jeg lige hurtigt vise Jeg kan lige gå ud på min skrivebord For jeg har nu lavet sådan en lille Lille Jeg ved ikke Sådan en tegning af det hele For hvis nu siger at At øh, fra Altså det her det er så Den her c arch Den her uh, bu Eller den her min, en cirkel vil jeg sige Så højden her Er 10 blocks Så skal og så, og så øh, 10 bloks langt. Det er sådan det, jeg plejer at lave en C-arch på. Du kan selvfølgelig også lave den lidt bredere end den højere, men øh, ja, så radiusen, det er det, der kommer til at være, det der øh, walls her, det vil sige, at radius, det er 4, og det vil sige, at hvis vi så skal have 10 bloks, så skal vi faktisk øh, kun have 5. Det vil sige, at hvis vi har 5 her, så går det så, jeg håber, I, kan, I forstår, forstår det her, men øh, hvis, vi, hvis vi har 10 bloks på langs, så skal radiusen være, Halvdelen. Det vil sige, at den skal være 5. Er den, er den nu 12 høj og 12 bred, så skal den så være 6. Osv. Jeg håber, jeg virkelig forstår det. Og, og så en ting, som jeg. Hvis I nu rigtig godt kunne tænke jer at lave flere c på et map, så vil jeg gerne have, at I. Øh, så er det nok bedst, hvis I skriver øh, tunnels 60. Så ved I i hvert fald, at. Øh, tunnels 60 til 70. Så ved I i hvert fald, hvor det starter, og hvor det stopper hen. Og så ved I. Og vi skal også lige sige Flot The Caves Nej, øh, ja. Og. ja Jeg tror noget, sådan der Og level er bare 62 det betyder så, at der kommer vand øh, ind, i in sea ja. Yeah. Yeah, ja, det betyder, at der kommer vand ind i um, buen Og så var OK Så nu har vi den her Jeg Kan lige gøre sådan her Nu har vi den her Og vi, og vi, vi, skal, vi skal så gerne have at radiusen den er 5 Det har den her Og vi vil nu Lige uncheck det her, og det skal være Intensity på 100 Og så kører vi bare herhen Sådan her øhm, Ja, så skal vi så øh, og lige være sikre på at vi har fået det hele med Så vi kan lige klikke på den her oppe i toppen her Det betyder at øh, det roterer lyset Og som vi kan se her så Det ikke så meget her Men øh, nogle steder gør det, For eksempel her, der kan man tydeligt se at her der har jeg fået det hele med, men hvis nu øh, roterer den her, så kommer der sådan noget sort noget på her. Sådan nogle skygger, som man godt kan snyde folk. Men jeg tror det her det er fint nok. Det er, det er helt sorte, det betyder at øh, det, det det stikker ud af, og det som er lidt halvt det betyder at det kan man ikke se, det er under, er under noget øh, terræn. Sådan her. Så ja, øh, yeah. men jeg tænker bare at vi prøver at eksportere den her. Okay, så lad os se her. Altså udenbart vil jeg sige, at det her stykke herop, det her stykke her, det er rigtig helt fint, men jeg kunne godt tænke mig, at den var lidt bredere. Var lidt bredere. Ja. Um, yeah. Og så tror jeg faktisk, der er mere, altså den går jo helt fint her. Men minder det selvfølgelig er det, du gerne vil have. Men jeg kunne godt tænke mig, at den var lidt bredere. Så vi går lige ind i World igen, og vi tager den her tunnel her. Og så gør vi den lidt bredere her, en anelse. Sådan her. Så lad os lige prøve at gå ud af det igen. Og så eksporterer den igen. Okay, så kan vi så se, at nu er den kun blevet bredere. Og den vil se meget pæn ud. Altså, nu er det selvfølgelig kun med, med græs og jord. Hvis vi nu lige putter nogle sten på, så vil det komme til at se rigtig fedt ud. Så ja. Men, det er ikke kun det. Fordi, øh, jeg vil også gerne vise jer, hvordan I også kan lave øh, Sea på land. Så det rent faktisk ikke er Sea men er altså stadigvæk med. Så øh, det her lige er, hvordan man laver det, hvis du skal lave det ud ved kysten, altså ude ved havet. Og nu vil jeg så vise jer det, hvordan man kan så lave dem inde på land. Og øh, det er det samme med princippet med, at øh, det skal gå sejlt ned, før man kan have den her. Så... Øh, jeg tænker, at vi laver en her. Og det er det samme metode, så vi tager raise and low, Og vi tager... Øh, vi tager low, og vi tager den mindste, øh, kraftigste brush. Intensity på 72. Find et stejlt sted, og så lige klikker et par gange. Sådan her. Og lad os se. Herop, her har vi så 84, og herop er det så 100. Um, okay, ja, det tror jeg det faktisk det er helt fint. Fordi når vi så laver det på land, så vil vi faktisk gerne have til at gå lidt ovenover, hvor det rent faktisk starter, så man rent faktisk kan se den der, den der ring. Så Ja, yeah. hvis vi nu siger, at vi har her, det er så 84, det er der, hvor det starter. Og 100, det er så der, hvor at buen stopper. Så skal vi selvfølgelig have den der ring ind i midten. Så hvis vi nu går op her og laver endnu et tunnel af en cave Og vi siger floor, det var på 84. Og vi vil gerne have det til at være lidt højere, så vi siger 86. Og så plusser vi lige det om på, så bliver det 96. Sådan der. Altså plus med 10, det er altså det, jeg går med. Uh, vi, altså, du kan selvfølgelig bare lave det endnu højere Altså jeg plejer altid at gå med 10 Fordi Yeah. Ej, ja. Vi prøver, vi, prøver, at gøre det lidt højere. Prøv at gøre det lidt større. Det for sjov. Så skal jeg lige lave den lidt tykkere også. Så gør den lidt tykkere her. Sådan der. Så har vi så på 84. Og op på 100. Okay, så lidt højere nu. 111. er. Ja, nu er det højt. Så er det godt. Um, vi, vi, kan lige tage et kig ind i 3 d Ja, yeah, okay. Um, Måske skal den være lidt bredere. Lidt længere hen. Lad os se. Måske lidt ned her. Altså bare lige tage, finde sådan et godt sted her. Ja, sådan her. Så laver vi sådan en ordentlig, ordentlig, ordentlig ring lige her. Så det vi skal gøre nu, det er at vi skal tage et cave and tunnel her igen. Og nu er det i hvert fald, at det er på øh, er det 88. Nej, øh, 86. Ja. Og så i stedet for at sige på 96, så siger vi så på... Så siger vi 15 mere, ja, så siger vi så 101. Ja, 101. Det lyder fint nok. Og så nu når vi har den på 15, så siger vi så, at walls skal så være på 7. Ja, top, toppen den vil vi gerne have på 8. Tror jeg nok. Fordi hvis vi kan lave den, altså, altså det her det er 7 plus 8, så er det, det så 15. Det vil sige, at den er helt rund. Så hvis den er ulig, så tager jeg altid, at toppen den er lidt en tak højere end bunden. Men ja, det er bare ganske få detaljer. nu skal vi så ikke øh, have vand herinde i tunnellerne. Og så vil vi sige, at vi bare 86 til 101. Og så er ok. Sådan. Og nu når vi har den 15, så skal vi så have radiusen på 8, vil jeg sige. Sådan her. Og så køber langs her. Okay. Lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud. Så lad os lige eksportere det her. Yes, så kan vi så se vores vores lille hul her. Ja, øhm, yeah. jeg synes, at øh, den her skal være lidt lavere nede den her. Jeg, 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 synes, at, jeg synes, at den skal gå sådan lidt nedad her, sådan ligesom sådan en bu ned. i stedet for at gå op på om top og så gå rigtig langt ned. Det er så det, det jeg vil ændre. Øhm, ellers så ser vi den her den er lidt øh, jeg kan godt tænke mig at vi var lidt højere Lidt højere endnu Det, kan vi, ja, det er jeg også masser af plads til Så vi går lige ind i igen Og så kan vi så klikke højre, højre klik på den her til Edit Og så trækker vi den så lidt højere op Og så siger vi bare 3 Nej, jeg ja, siger 4 tror jeg Og så tager vi lige den her på Og så bliver det så øh, 1 og 1 Så bliver det så 9 hver, sådan der Og så ændrer vi så det her til 104 sådan. Godt. Så siger vi OK. Og så den her oppe i toppen her, den tager vi også lige at og trække lidt ned af. Yes. Og vi kan så se, at nu er det blevet meget pænere lige pludselig. Uh, jeg tror bare stadigvæk, hvis vi lige putter nogle, noget, noget, sne, eller noget sten på, så vil det bare se meget pænere ud. Altså nu, nu, nu er det kun græs og dødt, så... Men ja. Uh, nu er der dog en ting, som vi måske lige kan pille ved her, for det, at, øh, det her det kommer ikke til at være sådan helt rigtigt. Så vi skal lige øh, have det her måske pilt lidt ved. Altså lige gå, gå, gå ind og så lige slet nogle øh, bloks her og sådan noget her. Fordi man kan ikke lave det 100% rigtigt. Øh, vi, altså, det kommer til at være en tunnel her. Sådan her. Men det er jo lige noget, man lige kan rette ind i Minecraft. Altså manuelt. Det tager ikke så lang tid. Så vi gør lige sådan her rundt omkring. Okay, jeg tænker lige, at jeg øh, prøver at, øh, at putte noget sten på det de her øh, sea her, og så vender jeg lige tilbage. Og så øh, kan jeg vise jer, hvordan det er rent faktisk ser ud. Yes, så er vi så kommet ind i Minecraft igen, og vi kan nu se, hvordan vores øh, bue her ser ud med sten på. Og den ser også vildt fed ud med sten på. Så ja, øh, jeg har også lige gjort den på den her, vi, gjorde, øh, vi lavede før her nede i havet. Og den ser også meget fed ud. Jeg kan lige vise jer den. Her. Så ja, det er sådan de ser ud, hvis man putter sten på, altså på den rigtige, altså den rigtige måde at putte sten på, så ja, men øh, det var vist bare en øh, lille tutorial på, hvordan man kan lave sådan nogle fede øh, buer her i Minecraft, det er egentlig, egentlig meget simpelt, når man øh, tænker over det, det bare lige have noget, putte øh, nogle sten på her, eller putte øh, noget mere land på her, putte en tunnel igennem, for det ser så godt ud, og så er det færdig, men øh, ja, så jeg tænker ikke, at jeg vil... Øh, gør videoen længere end den allerede er Så øh, tak fordi I så med Jeg er Chris Tusen. Hvis du kan lide min video, så bare like, subscribe og kommenter Det hjælper mig rigtig rigtig meget Og så ses vi bare i næste video Kan I have det godt Hej hej